PlayStation 3 til kun 2.799. The game is just the start. Nå, altså, når jeg ikke lige står her og spiser pølser omme bagved, så forsøger jeg også at arbejde. Og her ved siden af mig, der står Car Park North. Og allerførst, der kan jeg jo rigtig godt tænke mig at høre, hvad er jeres forhold til computerspil? Mit forhold til computerspil, jeg er jo en dreng, så jeg har da selvfølgelig spillet i computer. Det har man jo. Jeg har da også en PlayStation 3, og så har jeg godt nok ikke brugt den i 2 år. Men den står der. Men jeg synes, det er jo pissegrineren, men jeg har ikke rigtig tid til det længere. Jeg er sgu for travlt. Vitterligt. Men det er fedt. Jeg ville ønske, at jeg havde 10 timer hver dag til at bare sidde og spille computerspil. Det er pisse sjovt. Hvad med dig? Jeg elsker computerspil, men har ligesom Morten ikke rigtig tid til det. Men det er helt klart sådan en ting, som hvis man ved, at man har 3 dage for sig selv, så det første, jeg gør, det er at tænde for PlayStation. Så skal der mandehygges. Altså, det er så fedt. Hvad er det så for en genre spil? Altså, jeg er mest til shoot-em-up-spil. Altså, jeg gider ikke så meget det der adventure, og man skal kende nogle hemmelige indgange og sådan noget. Jeg vil helst bare plukke et eller andet. Ja, og FIFA, helt klart. Og det er ikke fordi, at du bare har en trang til at skyde folk i hovedet, at du gør det? Nej, det er bare, jeg tror, det er fordi, jeg er dum. Altså, det er så let at skyde. Så det er det nemmeste. Hvad ved dig? Hvad for en genre er din favorit? Altså, jeg synes, bilspil er rigtig sjovt. Fordi det ved jeg ikke. Bilspil er så spil, hvor man skal tænke sig om. Jeg synes, shoot 'em up, det bliver en lille smule ensformigt. Men jeg er også lidt klogere end Søren, han er. Så det er det. Så der er lidt beef her, kan jeg fornemme? Ja, helt klart. Hvem er jer? I nævnte FIFA før. Hvem er jer vinder en FIFA-kamp, hvis I spiller mod hinanden? Det gør Søren. Ja, det gør jeg faktisk sjovt nok. Det er også fordi, jeg har brugt helt meget tid på at spille det, da vi indspillede vores sidste plade. Ja, mens andre arbejdede. Der var Morten igen klogere end mig, og så brugt tid på at indspille musik. Ja, selvfølgelig. Nogen skal jo lave det. Ja. Der sidder gang til også nogen derude og tænker, kunne man forestille sig Car Park North på måske Guitar Hero eller Rock Band? Det er sjovt at spørge om det, fordi at faktisk har Rock Band gang i et nyt spil, som, hvor de har spurgt, om de må få vores Human med i den. Og vi har haft Human i FIFA 09, eller FIFA 08? Et eller andet FIFA-spil. Et af de år har vi haft det med, så vi har prøvet det der, og det er sindssygt sjovt. Altså, jeg kan selv huske, at jeg sidder og spillede online FIFA med vores producer, som bor i USA. Og så teamede vi op mod 2 japanere, og så i halvlejen så kom Human på. Og så vidste jeg bare, at de også havde hørt det i Japan, og det var en fed følelse, altså. Vandt du kampen? Jeg vandt kampen så meget. men hvad med SingStar? Kunne man også forestille sig at være med der på et tidspunkt, måske? Ja, det kunne man sagtens. Altså, det er jo ikke noget, vi sådan i bandet selv gør noget for. Man må ikke, der er nogle pladeskaber, der prøver at tjene penge på et eller andet. Så det kunne jeg sagtens forestille, men det er ikke noget, jeg har noget imod, fordi det er jo bare sjovt ballade. Der er ikke noget, alle er jo med i det der. Selv de mest credible bands er jo. Men jeg er basically sådan lidt, det er ikke noget, vi gør noget for, men hvis det sker, så er det jo sjovt. Kan man forestille sig, at det faktisk også kan være med til at pushe jeres karriere endnu mere fremad? Altså, det kan det helt klart. Man kan sige, da vi var med i FIFA, gjorde det, at på markedet, hvor folk ikke kendte os i forvejen, som USA og sådan noget, fik man ligesom en blåstempling, at man var en af de 12 bands, de ligesom havde udvalgt og sådan noget. Så det gør helt klart noget for ligesom at få åbnet nogle døre til at videre markedsføre sin musik. Det skal jeg selvfølgelig også lige høre til sidst der, inden vi slutter helt af. Kommer I så med på Rock Bands næste spil? Ja, uden ikke. Det tror jeg, vi gør. Tak for det, og fortsat god koncert.